Jeg håber, at folk vil komme ind og se Jack the Ripper The Musical og få sådan en overraskelse. Jeg fik ideen om at lave en musical om Jack the Ripper, fordi det er en sag, som sikkert ligesom mange tidligere generationer har været den, man allerede som barn hører om. Det her er den største seriemordersag, der nogensinde har været uopklaret. Og mystikken lever jo stadig. Så tænkte jeg, det lyder morbid måske, at sætte en seriemordersag ind i musical-universet. Men det er jo det, der så er udfordringen. At finde en balance. Det her er jo ikke en fest- og farverforestilling, hvor der folk render rundt, og der er liv og glade dage, som i musical, som vi måske kender det. Men med en forestilling, hvor vi går lidt mere under overfladen, og som er lidt mere seriøs, end en genre normalt kan byde på. Vi har en masse overraskelser i ærmet. Man skal ikke komme, hvis man forventer at se en masse splatter og blod og billige gys. Det er en seriøs forestilling, vi er ved at lave om mennesker, som bliver udsat for en seriemorder blandt sig. Og så må vi jo se, hvem der gemmer sig bag hatten og masken.